Velkommen til programmet Stand Up Kemi. Bag ved mig har jeg de tre gale kemikere, Jakob, Peter og Prins Pai som selv. De er i gang med at stille op til deres brag af et kemishow, der omhandler dagligdagens kemi. I de næste 30 minutter vil du stifte bekendtskab med røg, damp, eksplosioner og masser af farver. Så læn dig tilbage i din sofa og skru op for dit fjernsyn. Er du en prins Pilfinger, så er der efter programmet mulighed for at få vores opskrifter, så hold blyant og papir parat. Eller gå ind på www.kemi.aau.dk/kemishow. Men lad os nu få noget action. Og så går vi i gang med at lave noget mad. Det gør vi. Yep. Ja. Og vi skal lave julemad. Ja. Så vi har medtaget. Ja. Det vi skal lave, det er, at vi skal prøve at arbejde med noget, der hedder flydende kvælstof. Det er simpelthen nitrogen. Nitrogen, det er overalt. Nitrogen, gas. Det er der i 75% af vores luft omkring os. Resten, det er stort set ilt, og så er der en anden ting. Og det er altså minus 200 grader koldt. I kan se, det er sådan noget, væske, der så løber ud. Og det løber bare ud. Og der er altså ikke noget at... Det der bliver farvet, det er faktisk vanddamp. Det er ikke... Ja. Og nu kan jeg bare se, nu hælder jeg det over i en lille termokan her. Og så skal I lige se, hvad der sker, når man putter pølserne i det. Så stikker jeg Peter hånden ned i. Peter, det må man jo ikke. Au, Peter. Gør det godt, Peter? Nej, det gør jeg hårdt. Okay. Peter, kan du så få pølserne op? Jeg er frossen! Så ja, det gør man ikke. Væk med dem. Det vi skal prøve at lave nu, det er, at vi skal prøve at tage noget rosa først og vise, hvor galt det kan gå, hvis man ikke opfører sig pænt. Det man gør, det er, at man siger bare til en stakkels rose, værsgo ned i, og så hygger den sig sammen med en anden en. Og når den så har været dernede i et stykke tid, så kan man tage den op, og I kan se, den falder virkelig fra hinanden. Og lad os prøve den anden også. Sådan der. Slut er det. Sådan der. Det var meget hyggeligt. Nu gider vi ikke det mere, Peter. Det vi skal prøve at lave, det er, at vi skal prøve at lave nogle lækre skumfiduser. Åh, du har sådan noget der, ja. Og skumfiduserne, det er jo til de stakkels søde... Kan vi få noget nyt? Ja. Vi skal nok have noget ud. Ej, vi kan lige så stille hælde rosenbladene. Nej, det skal vi ikke. Sådan her. Det er jo så vores flydende nitrogen, og det hælder vi så ud over. Skal du have? Vi tager simpelthen nogle skumfiduser. Ej, ikke bare... Der er minus 190 grader koldt. Jeg kan prøve at høre. Det lyder sådan ikke helt normalt for skumfiduser at lyde sådan. Det er rigtigt fandme. Skal der mere? Vi skal have noget mere flydende. Vi skal en ud over. Jo. Så kommer vi ud med det til jer børn, så I lige kan få lov at smage det. Så Martin han går ud med det til jer, når jeg lige har fået det færdigt. Sådan der. Så I får lov at smage dem. Vi holder med os. Lave nogle flere. Ja, vi laver lige nogle flere. Ja, I kan se her. Hvor dyr? De kan godt være lidt kolde. Og gør sådan her, eller sådan meget kold. Hvis I får to, så deler I lige. Så, i øjeblik. Prøv bare at putte munden og knas den, selvom de er kolde. Så der kommer lige nogle flere. Er der flere? Godt. Ah. Vi skal snakke, jeg har meget tilbage. Så stop. Er der ikke det? Fordi det vi skal lave nu, det er, at vi skal prøve at lave noget is. Og det man gør det, hvor man gør det på, det er, at man tager noget helt almindeligt blomme. Og cirka tre blommer, sådan der. Tre blommer. Så tager... Ja. Og så tager man en deciliter flormelis. Det var der. Så pisker man det. Ja. Fed.
Og skal vi også have noget vanilje i? Det skal vi. Det kommer lige om lidt, når jeg har fundet det. Et eller andet sted her i mængden. Åh, det har han ordnet med lommen. Det var smart. Så putter lige noget vanilje ned i. Den får lige en squeeze. Så skal vi have pisket noget fløde. Og så skal vi have pisket noget... En æggehvider. Og vi skal have pisket en 4-5 æggehvider. Men det har vi ikke tid til lige nu. Så... Jeg pisker lige lidt. Nej, bare stop. Nej, stop med det. Det larmer fint. Det larmer og træls. Så... Så det har vi gjort. Det har vi gjort i forvejen. Nej, det har vi faktisk fået publikum til at gøre i forvejen. Det er pænt gjort. Og nu skal vi jo prøve at se, om vi kan få det til at blive til noget mad. Jo, jeg har nogle rødt ting her. Det vi så gør, det er, at vi skal blande det i et eller andet sted. Alt sammen skal gerne blande sammen. Der er lidt for meget. Vi prøver bare det hele op i den, ikke? Jo, det må vi prøve. Så hvis Peter hælder... Ja, vi kan selvfølgelig godt lige blande først det her sammen. Først så blander man æggehviden sammen, ja, der er pisket stiv. Og så tager man det sammen med flødeskummen, og så hælder man sit dejlige æggesnaps ned i. Uden snaps. Sådan der. Og så... Ja, skal vi det? Det var en god idé. Martin, han lander det lige. Ja. Jeg giver pisker. Og vi har husket at bruge salmonella-fri æg, så hvis I får ondt i maven, er det ikke vores skyld. Sådan der. Og... Ja, det kunne jeg forestille mig, hun ville. Hvor er der dej? Skal vi også lade det der? Ja! Dej en kugler! Nam nam! Jam jam! Det smager hamrende godt. Ja, det er vist... Ja, jeg tror, vi deler ud på to. Nej, ud på to, fordi den er glasskål. Nå, okay. Det er din kæleglasskål. Ja. Okay. Sådan der. Så lige rører en enkelt gang rundt, så vi får... ...nogen homogent. Så tror jeg, vi er ved at være der. Men så er der jo så daimkugler, der skal i også. Der hælder vi sådan lige med løs hånd. Ej, nu røg der nogen på gulvet. Det var katastrofalt. Til mig? Og også en til mig. Jo. Ej, den har været nede på kemikalier. Det er ikke så sundt. Hej. Hvad sker der der, Peter? Jeg står bare lige og spiser flydende kvælstof. Kom. Ja, skal vi fryse? Ja, vi fryser. Vi fryser. Vi skal lige lidt tættere på. Sådan. Fjern lige den der over, Jacob. Hvorfor lige? Nej, lad mig hælde lige. Fjern. Der kommer masser af røg ned til jer nu. Og nu fryser vi altså ned med noget, der er minus 200 grader koldt. Det gør man faktisk også på isfabrikkerne. Der bruger man også flydende kvælstof. Det gør man nemlig. Der gider man ikke vente flere timer. Og det har også en fordel, når det fryser ned, så får man ikke de her iskrystaller, der nogle gange kan komme i is, hvis det bliver frosset ned for langsomt. Nu kan jeg godt høre, nu lyder det ikke helt, som det plejer. Begynder det at knase lidt. Men jeg skal altså bruge nogle mængder flydende nitrogen for at køle det her ned. Begynder du at røre den anden? Ja, jeg begynder at røre den anden. Ikke endnu? Ja, I ved da ikke. I skal da have is, der er ordentligt frossen. Ja, bagefter, der gør vi det. Der er kæft for noget mere. Så har vi så taget nogle teskeer med, og hvis publikum så vil bevæbne sig med nogle teskeer. Så, Martin, jeg tror, din er god nu. Ja, jeg tror også, min er god. Prøv at se, om du kan få det her hugget nogenlunde til pulver, så er det til at tage. Og det, vi faktisk burde gøre nu, det er, at vi burde tage det her is, der er minus 200 grader koldt, og så burde vi putte det i fryseren, så det kunne blive varmet lidt op. Der skal mere i den her. Og den er altså meget, meget kold. Den er alt for kold, Martin. Ja, det er den faktisk, så jeg tror, jeg vil gå rundt med den, så kan I tage. Rolig, jeg skal nok komme over til jer. Går du ud med dem her? Så hold en hånd under. Man får ikke salmonella, vel? Nej, det gør man ikke. Der er ikke noget. Det er netop købt. Peter, du går så lige ud med den anden skål. Ja, det var en god idé. Det smager rigtig, rigtig godt. Vi lover. Ja. Nå, smager det godt? Ja! Yeah! Okay, blandet reaktion. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan tage nogle isterninger og lave til... Jo, kan du ikke bare sætte en demonstration?
ballon på munden, og så se om du kan puste den op. Jeg skal lige have en slat her. Ja, okay. Tager man en helt almindelig ballon? Det er rigtigt. Så rust den ned. Det var det her, der skete nede i maven på mig. Jeg har ikke det mere. Der har rigeligt nu. Prøv at se her, Martin. Prøv at hælde lidt ud over den her også. Ja. Nu skal nemlig se, hvad tror I der... Ja, det var det her, der skete nede i maven på mig. Ja. Nå, jeg nu har sådan en ballon her. Det er jeg næsten lavet. Det var det, der skete med Peter. Jeg tror, jeg får det dårligt. Nå, men du har sådan en ballon her. Med almindelig luft indeni, eller Jakobs udåndingsluft. Hvad tror jeg der sker, når man putter flydende kvælstof på sådan en ballon? Den springer, hvis den ligger der. Så læg den lige ned på bordet. Okay, her. Det gør den nemlig. Hvorfor tror jeg, den bliver mindre? Nej, det er fordi luften den trækker sig sammen, når den bliver kold. Det er faktisk også derfor, at det, der falder ned herfra, det er faktisk vanddamp, der er for tættet. Det er sådan det samme som skyer, faktisk, og det falder ned af, fordi det er tungere end luft. Sådan der. Åh! Oh. Og I kan se, den puster sig lige stille op igen, når den bliver varmere. Og Martin han puster på den, for den ikke sådan skal knække og gå fra hinanden. Den er nemlig lidt skør, når den er kold. Sådan der! Og så er den tilbage igen. Okay. Sådan der. Nej, jeg tror faktisk, det var det. Jo, lad os lige hælde lidt herinde. Nej. Vi skal lige prøve at lave nogle isterninger, fordi vi kan nemlig lave nogle ret festlige isterninger. Vi har været ude og købe nogle isterningeposer. Ja, og med de her isterninger, der vil vi forsøge at se, om vi kan lave nogle isterninger, der kan falde til bunds. Og måden vi gør det på, det er, at vi tager en... kolbe. En kolbe, og så tager vi noget salt, og så tager vi eller noget sukker. Man tager simpelthen og laver en mættet opløsning af salt og sukker, eller sukker. Så kan man nemlig få lavet isterningerne så tunge, at de falder til bunds. Desværre så er der er ikke ret meget, der smager godt med saltvand i. Skal vi have frugtfarve i også? Ja, skal vi ikke, så vi kan se dem. Ja, festlige. Så vi laver nogle grønne isterninger. Måske skulle jeg tage noget varmt, mand. Ej, det tror jeg ville være dumt. Så har vi fået fat i en af de her isterningposer. Og så vil vi se, om vi noget mere farve i. Kan kvikfrys. Skal vi have mere farve i? Jeg rykker ikke noget. Hønsefis. Ordentligt blør. Den får lige en. Sådan der. Så prøver du at hælde i. Bare ikke ret meget. Vi skal bare lige have en isterning eller to fyldt. Er der en, der hælder vand i det høje glas imens, Martin? Det kan du tro. Jeg vil gerne have lukket ud i hjørnet. Jeg kan se, der blev lige til to isterninger nede i bunden der. Men altså, når man skal fryse sådan noget her, så skal man virkelig fryse til. Det skal nemlig være ret koldt, for at det kan fryse til is. Det vil vi vise jer lidt senere. I kan høre, hvordan det koger dernede. Det er altså nitrogenen, der koger af. Så. Så nu har vi efterhånden snart nogle fine isterninger. Og nitrogen, det er også det, der udgør 80% af den atmosfære, som omringer os. Så det er ikke sådan noget, der er specielt svært at få fat i, men det kræver en hel del energi at få det ned til minus 200 grader, altså på flydende form. Sådan der. Hvordan ser det ud? Er de frosne? Nej, den nederste er i hvert fald næsten frosne. Skal vi prøve at se, om den kan falde til bunds? Sådan der. En isterning, der er tungere end vand. Normalt så plejer de at flyde. Det næste, vi skal lave, det er, at vi vil vise jer lidt med det her kaliumpermanganat, som farvede lilla før. Jeg tror, jeg har fået et eller andet på min finger. Det vil jeg lige vaske af med det samme. Det kunne godt være aflidt frans. Vi skal nemlig prøve at lave noget blitzpulver. Vi skal prøve at lave det, man brugte i gamle dage, når man skulle lave
når man skulle lave billeder. Og måden man gør det på, det er, at man tager noget magnesium. Og magnesium, det har vi her på pulverform. Great. Sådan der. Ja. Og så har vi noget kaliumpermanganat. Og kaliumpermanganat, det indeholder simpelthen en masse ilt. Og det her ilt, det kan man bruge til at brænde magnesium med. Og måden vi gør det på, det er, at vi vil tage og blande de to. Og så vil vi simpelthen tage fra et fyrfadslys, så vil vi tage og putte den ind i den der lille aluminiumsbakke, der er i bunden. Og vi tager sådan en god skefuld af hver i forholdet 1:1. Så tager vi en lunde. Tager du en lunde, Martin? Ja. Og et låg. Endnu et heksø. Godt til. Så. Sæt du låg på den der igen. Hvis det her det tænder, så siger jeg simpelthen som pomfrit. Og man fjerner altid alle kemikalier igen, når man, inden man skal få en reaktion til at forløbe. Det er ikke smart at have kemikalier, der kan brænde sammen med noget, der lige bliver sat ind i. Så det er en god idé at flytte det godt væk. Nu prøver vi så at tænde det her. Det er blevet blandet og puttet ned i den her lille aluminiumfolie. Eller aluminiumsbakke. Og når vi så antænder den, så vil der komme en ordentlig wuff. Og okay. Det ser ikke bang, men der kommer virkelig en ordentlig gnist. Og I skal bare stille, det er en blitz. Det er simpelthen en gammeldags blitz. Det var det. Jeg tror bare, I skal kigge på den, og det der nu vil ske, det er, at det bliver helt hvidt det hele. Og I behøver ikke kigge ind i det. Jeg må gerne tage lys igen. Og som I kan se, så er det fuldstændig et. Der er ingenting tilbage. Den der lille aluminiumskop, den bliver et. Det bliver simpelthen så drønvarmt, at alt det brænder. Og det var det, vi havde i gamle dage i westernfilm, når man ser de her folk, der står med sådan en ting i foran deres kamera, når de skal tage et billede, og så de siger wuff, så er det altså sådan en blanding her. Og det har ikke været rart, når de har blandet for meget sammen, fordi så har det virkelig sat ild til hele byer. Skal vi prøve at svejse lidt? Hvad, de har ikke nogen røgalarm hernede, har de? Det tror jeg ikke. Nej, det håber jeg ikke. Nej, vi skynder os lige at lave en hurtig svejsning. I gamle dage, når man svejsede de her lange tog, eller togskinner, når man skulle lave togskinner i USA, for eksempel, så skal man sætte jern sammen. Og for at gøre det, så smelter man simpelthen noget jern. Så når jernen størkner mellem de her metal togskinner, så kommer det til at sidde fast til hinanden. Og til det der bruger man simpelthen nogle kemikalier. Og det de gjorde dengang, det var, at de havde de her kemikalier, som giver en ekstrem varme fra sig. I kiloform. Og der gik vist en del togmedarbejdere til grunde på den bekostning. Nej, det er faktisk ikke så farligt, fordi selvom det slipper en hel masse energi fri, så eksploderer det ikke. Nej. Det bliver bare meget, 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 meget varmt. Det kan godt være, at der var nogle togmedarbejdere, som fik sprød svær, men... Men det kan I komme til at se lige om et øjeblik. Vi tager simpelthen noget ganske almindeligt. Det her, det ja, er rust, hvis man trækker okkeren fra. Det er simpelthen noget jernoxid. Tag du den sidste? Og I kan se, det er ganske rødt. Og det jern her, det vil vi prøve at fjerne ilten. Jernoxid, det er altså jern, der er bundet sammen med ilt. Og vi prøver at fjerne ilten fra det, ved at blande det sammen med noget aluminium, som ikke har ilt med sig. Simpelthen ren aluminium. Og der tager vi først noget aluminiumspulver, eller spåner, og så tager vi bagefter noget aluminiumspulver. Og det der så gør, det er, at aluminium, den trækker simpelthen ilten ud af det her jernoxid. Det er det simpelthen... Så vi får ganske mere helt frit jern, som bliver meget, meget varmt, så vi får smeltet jern, når reaktionen forløber. Det her det er sådan helt på støvform, så det er ikke særlig sundt at få i lungerne. Det går lige ned. Og det blander man så forsigtigt. Og der er en grund til, at man ikke blander det i samme beholder, fordi så eksploderer det nemlig. Og vi har også sørget for, at man bruger den samme beholder hver gang, fordi hvis nu man der er lidt rester fra sidste gang, man har lavet reaktionen, så kan det altså også godt finde på at sige bang. Men nu ligger vi altså, det der skal blive rigtig, rigtig varmt hernede i bunden, det er jernen, som altså får så høj en temperatur, at det smelter. Og så ligger vi en antændelsesats, simpelthen noget, der skal gøre det så varmt, at nederste reaktion kan blive varm nok til at antændes. Ja, og ovenpå den igen, der skal vi så have endnu en lunde. Ja, vi laver en kaliumpermanganat lunde, ikke? Skal vi lave en kaliumpermanganat? Ja, okay, vi skal lave en lidt mere kemisk lunde. Hvorfor sådan? Kan du lige åbne den? Sådan.
sådan der. Det svarer os til den, vi... At vi... Så, jeg skulle lige have fat i en... Vi tager simpelthen, i stedet for en tændstik, så tager vi noget kanonpermanganat. Og det tager vi og putter i sådan en lille... Jeg tror, vi trusser det direkte. Nå, okay. Jeg trusser det direkte på her i en lille fordybning, der er lavet. Og så tager Peter og putter en enkelt dråbe. Glycerin ned til det. Ned til det. Og så skal vi lige have slukket lyset. Og så når det begynder at ryge heroverfra, så antænder det i løbet af et øjeblik. Så fjerner du kemikalierne. Og nu bliver det så varmt, at det her det kommer til at lyse lige så meget som før. Så det vil jo selv ikke kigge ind i. Hvis det er. I kan se det på monitoren. Sådan der. Smelter du det sammen? Ja. Og I kan se, nu er det så svejset sammen. Vi har to jernstænger i det her. Nu skal vi lige lade det vente et øjeblik. Det er næsten på vej til her. Og jeg kan se, at den ene jernstang, den har ikke ligget særlig godt. Den har været rusten. Ja, så den er ikke kommet ned i. Men I kan se, at det er faktisk smeltet fast i den anden jernstang. Hvis nu den anden havde også siddet fast, så har vi altså fået lavet en rigtig svejsning. Så. Sådan ser det ud. Jeps. Er du blevet hooked på at lave dine egne forsøg, så er det vigtigt at overholde visse sikkerhedsregler. Så brug altid beskyttelsesbriller. Brug for eksempel de beskyttelsesbriller, du forhåbentlig bruger til nytårsaften. Jeg har fået mine briller på, og så skal jeg lige have tændt den her. Godt, jeg fik mine briller på. Og have altid et vådt håndklæde i nærheden. For med et vådt håndklæde kan man slukke de fleste brænde. Nu vil jeg vise, hvordan man slukker en benzinbrand. Jeg har taget et bæger med til lejligheden. Og hælder straks en smule rensebenzin op i bægeret. Sådan der. Og det vil jeg så stikke ild i med ganske almindelige tændstikker. Og der er ild. Og for så at slukke sådan en brand, så tager man selvfølgelig sit bære med vand, og så hælder man det ud over det. Ej, shit! Ah! Vi lavede en lille håndklæde, Jacob! Nej, ah. Hold! Ah! Åh, men det virker, men det virker! Du skal også altid have en spand vand i nærheden, for hvis du får kemikalier på dig, så er det vigtigt at skylle efter med masser af vand. Ja, jeg har lavet sådan en rigtig giftig, grøn, meget ulækker og ubehagelig opløsning, som man ikke skal få ud over, så derfor har jeg taget handsker på og kit og briller. Og ej, hvad er det, du har lavet? Det er en, som jeg sagde, en grøn, giftig opløsning, man ikke skal røre ved. Men det var godt, at jeg fik forladet for meget af den alligevel, så kan du ikke lige hjælpe mig lidt med at få den hældt om? Jo, det vil jeg gerne. Jeg tror ikke, du skal have handsker på også. Ej, du er da dygtig til at hælde op. Det kan du sagtens. Lad os prøve. Lad os se dig, det går da fint. Ja, det er ikke så tosset det her. Hvad laver du? Ej, ja! Åh, hurtigt over i vand, hurtigt over i vand, hurtigt over i vand, masser af vand, masser af vand. Får man kemikalier på sig, så er det masser af vand. Det er det eneste, det drejer sig om, masser af vand. Og ikke det samme vand, vi skal finde en bruser. Kom, hurtigt, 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 hurtigt. Husk, at små mængder giver små uheld, mens store mængder giver katastrofer. Så, jeg har lige lavet en isfontæne. Nu skal I bare se. Ej. Prøv at se. Er den ikke flot? Hense fis. Skrid. Det er en isfontæne. Der skal altid være en voksende sted, når du laver kemi. Og det er vigtigt altid at læse på etiketterne af dine kemikalier, hvilke faremomenter, der er involveret. Til sidst, men ikke mindst, brug hovedet. Ja, det må vi gerne.